er fantastisk afslutning. Og nogle vanvittigt gode kampe i Nationalligaen i år. Altså nogle kampe, som bliver afgjort med de aller yderste. De vil altså det her. Lige pointerer. Der er 54 sekunder tilbage. Og den her gang gør Goldbæk alt det rigtigt. De har to mand. De har safetyen derhjemme. Men Molina hopper bare en meter højere end de to D-backs og får hele den der bold ind. Han stod der så meget på ham. Den her situation igen ud mod Molina. Og så går de efter 2 point. Og det er da en lille taktisk genistreg, det her, der gør det rigtig svært for at gå